Velkommen til endnu en ny omgang af Mens vi venter på VB. Der er stadig ikke sket meget på banen. Der er ingen bolde, der ruller. Der er ingen tilskuer på stadion. Der er ingen kampe, der bliver spillet. Så vi må få ventetiden til at gå med andet. Det kan vi både få tiden, tiden til at gå med at glæde os, men vi kan selvfølgelig også være en lille smule bekymret, fordi hvad betyder al den her ventetid for klubben? Vi har inviteret to gæster med her, mens vi venter på VB. Den ene, det er en, som jeg tror, de fleste VB-fans kender super godt, nemlig tidligere spiller og ejer, sponsor, Claus Eskelsen. Goddag, Claus. Goddag, goddag. Og så har vi en anden gæst også, nemlig repræsentant for hovedsponsoren Arbejdernes Landsbank, nemlig Peter Forlund. Goddag, Peter. Hej. Og allerførst vil jeg godt spørge begge to, hvis vi nu starter med dig, Claus. Vi har før talt på den her podcast om, hvordan vi længes efter stadion og fodbold, og hvad vi går længes efter. Claus, hvad savner du mest ved ikke at se bold i Nørreskov? Nej, men jeg tror ikke, det er så meget anderledes end for jer. Jeg savner jo at komme på stadion, og eller generelt at se fodbold. Jeg plejer jo at tage, hvis U19, U17 og U15 spiller hjemme, så tager jeg de tre kampe om lørdagen, og så forhåbentlig en kamp på stadion om søndagen. Generelt savner jeg bare fodbolden. Vildt meget. Er det bolden, eller er det stadionpølserne? Nej, det er bolden. Så men så er det selvfølgelig også i en periode, hvor det går godt, så synes man jo selvfølgelig, det er ekstra spændende. Så det, jeg venter med længsel på, at vi skal i gang igen. Jeg tror, vi alle sammen har haft den der følelse, at nu gik lejen lige så godt, så hvorfor skulle man stoppe nu? Peter, hvad savner du ved ikke at komme på stadion? Jamen altså, jeg synes, at det jo, I kender godt den der med, at når ting lige pludselig ikke er der mere, så finder man ud af, hvor meget det faktisk fylder. Og jeg er derhen nu, hvor jeg sidder og kigger på min søn, spiller Foot Champions på FIFA her fredag aften og hele weekenden, bare for at se en fodboldkamp, jeg ikke kender resultatet af. Der kører jo masser af retrokampe. Så det er, at man savner seriøst, man savner jo mange ting. Altså det er hele stemningen, det er alt den, også alt den snak i løbet af ugen, en fodboldkamp genererer. Prøv at tænke over, hvor lidt fodbold, altså sådan konkret fodbold, man egentlig har snakket den sidste måned. Der har ikke været nogen detaljer, der har ikke været noget VAR-krise i England, der har ikke været noget som helst. Heller ikke, VB har ikke øget sit forspring i første division. Og sådan. Altså, det er faktisk mange ting. Det er både selve stadionoplevelsen, men det er faktisk også den kæmpe store pakke, fodbold har rundt om, som lige pludselig bare er flået væk i et hug. Ja, men jeg ved ikke, hvornår jeg sidst var inde og tjekke live score på telefonen, ikke? Eller yep. Stillingen. Man bliver sådan, man bliver vanvittig af det her. Nu har I jo, I har forskellige roller, du, Peter og Claus, men jo har det til fælles, at I repræsenterer også, skal vi sige, et erhvervsvinkel på fodbold. Hvad betyder det for det her, hvis vi starter med dig, Peter, det her, at man jo som sponsor også er del af netværk og alt muligt andet, og fodbold er andet og mere end det, der foregår nede på banen. Hvad betyder den her kamppause set som storsponsor, som I jo er i Arbejdernes Landsbank? Ja, man kan sige, altså det er jo en helt unik, på en meget dårlig måde, form for krise det her. Altså det svarer jo til, at man drejer stophanen i sin vandforsyning helt ned, og så kommer der bare ikke noget vand. Så vi er gået fra at have haft et produkt, hvor vi arbejdede dagligt, og vi havde en masse kontakt med en masse mennesker, til at det bliver fuldstændig lukket af. Så man kan sige, lige nu, der har vi ingenting. Og altså, det er jo sådan et udtryk, man tit siger, om det er ingenting værd eller ingenting, men her er ingenting, faktisk 0,0. Der er ingen fodbold, der er ingen kontakt, der er ikke nogen netværksmøder, der er ikke nogen som helst former for aktiviteter med fans og interagerende med fans. Så vi må bruge tiden på at gøre os klar til, når der kommer fodbold igen. Og det glæder vi os utrolig meget til, for vi har meget indebrændt energi, fordi det er simpelthen lige i øjeblikket 0,0, vi får ud af det. Det må vi være ærlige at sige. Og Claus, du sidder jo i en, skal vi sige, en dobbelt position, fordi du er også en del af ejerskabet. Altså, hvordan ser det ud for din position, det her, at der nu ikke sker noget på stadion, hverken på banen, men altså også alt det, som jo foregår i kulisserne, og som jo har betydning for at drive en klub som VB? Altså, det er jo klart, at vi kigger også lidt
på økonomien. Hvordan får vi det hele til at hænge sammen nu her? Vi tænker, det skal nok gå, men alle er jo påvirket af det. Men ellers så går der jo meget god tid med at snakke om, hvornår kommer vi i gang? Hvordan kommer vi i gang? Vi synes jo egentlig, at vi fik den bedst mulige start her på foråret med 2-1-0 sejre, som måske var lidt en forlængelse af hvordan vi sluttede i efteråret. På banen lukker godt af i forsvaret og scorer en enkelt pind eller to, de to første kampe, det med 1-0 sejre. Så vi synes jo egentlig, det hele det var, som vi kunne ønske. Og så kommer den her pause, og så går der selvfølgelig meget snak med, hvordan kommer vi nu i gang, og vi kan begynde at kigge på programmet og så videre og så videre. Men jeg vil sige, det mest går på, det er, hvordan vi kan komme i gang, og så fokusere 100% på hver enkelt kamp, når vi nu kommer i gang. Det tror jeg, det er det vigtigste. For selvom vi har et fint forspring, som også er fortjent, synes jeg, så er der stadigvæk mange kampe og point at spille om, så alt kan ske i første division. Og du er ikke som ejer det der instinkt at sige, om det er fint nok, hvis vi lukker den ned nu, fordi så er Vejle oppe i Superligaen. Du synes, den skal spilles hjem? Ja, selvfølgelig. Altså det er selvfølgelig det mest fair, og selvfølgelig skal vi spille om det. Og det, der ærger mig allermest, det er, at der ikke kommer nogen tilskuere. For sidst vi rykkede op, der var der jo rigtig mange fine kampe med fuldt hus på hjemmebane og mange på udebane også til de sidste kampe, så det, hvis vi kan holde ved så lang tid, altså til slut, så vil det være en super oplevelse for tilskuerne, det tror jeg. Altså med i kredsen her, der har vi jo Nis Peter Kolby, som jo bor 500 meter fra Sundby, og jeg har hørt, at han har planer om at tænde grillen i haven der, så hvis du kan, det må du bare viske adressen til spillerbussen der, når den der kamp er overstået, og vi skal fejre oprykningen ude efter kampen mod Brabrandarme her der, ikke? Eller havde jeg misforstået noget, Nis? Ja, men det... Åben have bliver jo lige pludselig sådan et vidt begreb, ikke? Og som jeg vist har nævnt tidligere, så har jeg også hørt rygt om, hvad der sker, når spillerbussen kommer, så skal vi ikke tage den i stemning? Men nå, skal vi komme videre med spørgsmål? Hvis jeg nu prøver at fordele lidt, Lars, vil du starte, hvad du har brændende på hjerte her? Jamen det var lidt i forlængelse af det, I begge to har sagt, og må ikke bare sige tusind tak, fordi I har lyst til at være med her, fordi det her er jo bare sådan et lille hobbyrum, for, som Ola har sagt, for os, der er uforbederlige fans, så det er super fedt, at I gider at være med. Tak for det. Hvis sæsonen bliver forlænget, som det jo ser ud til lige nu, at den bliver, men altså hvis den bliver forlænget ud over det, man vel kan kalde sådan regnskabsår og så videre, altså efter 30. 6., hvad kommer det egentlig til at betyde i forhold til sponsorat, i forhold til netværk i klubben, og i forhold til også til spillernes kontrakter? Har I nogen bud på det lige nu? Fordi det er vel noget af det, man sidder og kigger på, både i ejerkredsen og også som sponsor derude. Nu er vi jo i den heldige situation, at vores hovedsponsorat med Vejle, det udløber jo ikke heldigvis nu her 30.6. Fordi du rammer ned i noget, som jeg tror i salgsafdelingerne er et kæmpe problem i øjeblikket, fordi altså, alle de sponsorater, der løber ud, nu ved jeg ikke, om I hører det, der var en Mediano-podcast her den anden dag, hvor man i Midtjylland sagde, at det var 230 sponsorater, der udløber 30.6. Og lad os nu antage, at der er 6-7 kampe tilbage på det tidspunkt, der skal spilles. Hvordan afregner man det? Stopper man med at sponsorere? Skal man forlænge? Kan man forlænge de virksomheder, det taler om, man taler om, har de overhovedet en ordrebog, der gør, at de kan retfærdiggøre en omkostning på det tidspunkt? Og sådan noget. Altså, jeg tror virkelig, at det er et svært puslespil. Jeg tænker, det ved du mere om end mig, Claus, så det kan du måske svare på, men jeg tænker, Vejle også har en stor portion sponsorater, som udløber. Og der tror jeg, det er vigtigt, at man som fan, når man begynder at kigge på, hvem holder ved og hvem falder fra, at man også kigger på, at nogle af dem, der falder fra, det er jo ikke nødvendigvis et ønske eller et valg. Det er simpelthen et udtryk for, at der ikke er likviditet til at tegne sponsorat. Så jeg tror, det her, nu skal man jo ikke på sådan en dejlig solbeskinnet aften lyde alt for negativt, men jeg tror, at det her det er mere alvorligt og kommer til at blive mere alvorligt, end man måske lige går og tænker over i hverdagen. Altså, vi kan godt savne en stadionpølse og et mål og tænke, hvorfor kan vi ikke være med til at fejre og sådan noget, men
Men jeg tror, den økonomiske side, den er hård, og der vil være klubber, der kommer til at gynge virkelig kraftigt. Det er jeg bange for. Hvordan ser det ud hos, for din pæn, Claus? Nej, men det er jo noget af det samme. Altså selvfølgelig er vi i klubben, og specielt Henrik Tønder og kompagni i salgsafdelingen, nervøse for, hvordan situationen er. Og det er jo rigtigt, i VB er der også kontrakter, der skal, eller sponsorater, der skal forlænges. Og forhåbentlig også nogle nye tegninger, men som verden ser ud nu, så er det nok ikke det, der bliver prioriteret allerhøjst. Så selvfølgelig er man nervøs for det. Det er helt klart. I sidder der og har mange penge inde i klubberne, ikke primært Vejle i det her tilfælde for Peters vedkommende, også i andre klubber. Jeg ved jo fra corporate kommunikation, ikke, at man har først og fremmest et ansvar over for sine kunder og sine ejere. Sådan er det jo også her i en krisetid. Men hvor stort et ansvar har I egentlig over for dem, I så sponsorerer? Altså det er jo ikke en del af det commitment, man giver nødvendigvis. Ikke? Hvor stort et ansvar føler I en situation som den her? Vi føler et kæmpe ansvar, og jeg vil sige, at altså, den der gode gamle, hvis man er der på en solskinsdag, så er man der også på en regnværsdag. Det træder virkelig i kraft her. Altså, det har jeg også sagt i en anden sammenhæng, altså, vi kunne ikke drømme om sådan noget med, at begynde at sige, at vi har ikke fået en leverance, der har ikke været nogen kampe, vi skal have et beløb tilbage osv. Altså det vi ligesom kan byde ind med klubberne, eller til klubberne lige nu, det er noget ro og noget stabilitet at sige, altså vi er klar over, at det her det er exceptionelt, men vi er også klar over, at det er noget, der går forbi. Så nu gennemlever vi det sammen, og når vi kommer om på den anden side, så laver vi en masse gode ting igen og får sat fart under det. Så vores, den bedste hjælp, vi kan give, det er jo egentlig at sige, at vi sidder ikke med en lommeregner og siger, hvor meget eksponering mangler vi at få, hvor mange kampe har vi ikke fået, hvor mange VIP-arrangementer, og hvad er det værd, og det er så en regning på X, Y og Z. Altså der er det, jeg siger, der må vi også sige, men altså, det her det er force majeure i ordets egentlige betydning faktisk, og altså, der kan vi levere forhåbentlig noget ro, og det har jeg både fortalt Tønder og også de andre klubber, vi er i, at det er vores indgangsvinkel til det her, og sådan synes jeg, det bør være. Og det ved jeg godt er en nem ting at sige. Jeg sidder i en bank, som selvfølgelig også bliver ramt af det her, men virksomheden har jo penge til det. Jeg er godt klar over, at situationen, hvis man er tømmermester, kan være en anden, eller nu er det ikke, fordi det skal være det, men med en mindre økonomi, så kan situationen selvfølgelig være anderledes. Men med den relativt, meget stor streg under relativt privilegerede situation, vi er i Arbejdernes Landsbank, Der mener jeg egentlig bare, at vi skal levere noget ro. Det må være godt nyt for dig, Claus. Det er jo fantastisk at høre. Jeg har jo også en tro og et håb om, at Vejle har mange loyale sponsorer, som hænger ved. Og det er jeg sikker på, at det også er tilfældens. Jeg er også sikker på, at der selvfølgelig er nogen, der falder fra. Og der er jo ingen bad feelings der. Man må sige, igen, sponsorater, det er ikke altid med hjernen, men med hjertet, at man bakker op der. Så lad os nu se. Selvfølgelig har vi et ansvar. Jeg har et ansvar som sponsor. Jeg kan ikke sige, eller jeg kan ikke prale af, at jeg er stor sponsor, men jeg er aktionær. Så selvfølgelig har vi et ansvar i forhold til klubben, og ja, må ikke vi overlever. Det håber, tror jeg, vi alle har sat sig på med af hele vores hjerte. Næste, det lød, som du havde et spørgsmål mere, du brændte ind med. Jo, men det jeg tænker jo både på, ikke hvem det er, der han har sagt betaler gildet, om det er sponsorerne, eller som du siger, Claus, aktionærerne. Men egentlig også til dig, Claus. Du har jo været med i så lang tid, at du har set klubben hænge med bagdelen i vandskorpen før, ikke at skulle ud og skaffe penge. Men det lyder egentlig som om fra jer begge to, ikke både med det tilsavn, Peter giver, men også for dig, Claus, som at du er mere tryg nu, end du har været i andre situationer, hvor klubben har været presset. Ja, nej, men altså, nu skal vi jo heller ikke male hele lyserødt eller lysegrønt. Altså, selvfølgelig alle klubber tæller på knapper, men du har da ret. Jeg har været med i mange år, og det har set værre ud, det vil jeg godt sige. Nu kom vi heldigvis ud med et godt resultat af i foregående regnskabsår, så jeg synes, vi er rustet godt, men det er jo ikke sådan, pengene de hænger på træerne. Det er ikke det, jeg sidder og siger, men vi kommer igennem det her. Det er jeg sikker på, også på en fornuftig måde.
Claus, jeg godt tænke mig at høre sådan lidt mere generelt om det her med, hvordan er det som tidligere anfører og som klubmand, sådan helt generelt, og nu som stor aktionær i klubben, er der nogle gange, kan det være svært nogle gange at skille mellem sin kærlighed til klubben, og så det at skulle drive en moderne fodboldforretning, som man vil sige, Vejle Boldklub efterhånden også er, med udlandske investorer og med hele den måde fodbold har udviklet sig på, siden du selv spillede. Kan det nogle gange godt blive en konflikt? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Det synes jeg egentlig ikke, det kan. Altså, hovedårsagen til, at jeg stadigvæk er med på aktionærsiden, det er jo fordi, jeg elsker fodbold, jeg elsker VB, og har selv været en del af det i en del år. Så det er jo kærlighed til klubben. Det er klart, det er også noget økonomi, der skal hænge sammen, og klubben skal drives på fornuftig vis. Og der er selvfølgelig mange ting, der har ændret sig, siden jeg selv spillede. Det er noget helt andet. Altså, det er jo blevet mere internationalt. Agenter og alle mulige ting er både negativ og positiv karakter. Så nej, jeg synes egentlig ikke, det er så svært at skille det ad. Det synes jeg egentlig ikke. Peter Borg, jeg ved, du sidder og brænder ind med et spørgsmål til navnebror Peter Frohlund, som er måske med en lille Brøndby-relevans også. Ja, altså, nu er det lidt flabet selvfølgelig at spørge op på det her tidspunkt. Jeg tænker, nu kan vi forstå på dagspressen, at jeres engagement i Brøndby, det bliver i hvert fald mindre, end det er nu. Kan det risikere at have en positiv betydning på jeres engagement i VB? Det korte svar, det er faktisk nej, det kan det ikke. Altså, det kan det sådan set ikke, men helt grundlæggende, så er det jo to helt forskellige cases, der kører med hver deres økonomi og med hver deres succesmål og alle de her ting. Men altså, jeg har et håb, og det er ikke noget, jeg siger, fordi jeg er med i aften, men jeg har da et håb om, at vores samarbejde med VB kommer til at blive meget længere, end det vi har tegnet for indtil videre. Så der er ikke nogen direkte afsmitning fra det ene til det andet, men vores plan for samarbejde med VB, den er længere end de 3 år, vi har tegnet indtil videre. Der er et ønske og et håb om, at det kan blive meget længere. Det har været et fuldstændig fantastisk bekendtskab indtil videre, og det ændrer, hvad skal man sige, situationer i Brøndby eller coronakriser, eller hvad vi ellers kunne finde på at narstrege i København, det ændrer ikke på det. Nu, jeg tror, det er sådan for de fleste af os her, eller jeg tror, det er for os alle sammen, at når der er fodbold, så står vi over på, skal vi sige, på den anden, den billige langside, eller nede i hjørnet ved blok E, og så ser vi kampen, hvis vi kigger over på sponsorsiden. Når du taler så varmt, Peter, om hvad det er for nogle oplevelser, eller hvad det er for et nytte, I får ud af at have samarbejde med Vejle. Hvad er det? Kan du prøve at sætte nogle, altså lidt flere ord på? Prøve at forklare lidt, så selv jeg forstår det. Hvad er det, som er så godt? Altså, fordi vi er jo, altså for vores del, vi er jo helt med på, hvad det er, som er så godt, det er alt det, der sker på banen. Men hvad er det, som er så godt for jer som sponsor ved at havne i Nørreskoven og all places? Altså, jeg starter lige lidt i en ende, som jeg egentlig selv afskyr, men nu kommer den alligevel. Altså, der bliver talt rigtig meget i rigtig mange sammenhænge om sådan noget værdimatch og sådan noget, ikke? Og lad os bare være ærlige, sådan en tilfældig onsdag aften, i 90% af tilfældene, der er det varm luft og fis og konsulenter, der har fundet på det. Men det er der faktisk her. Altså fra første dag, at jeg var over at besøge Tønder på Vejle Stadion, der kunne bare mærke, at det her, det var nogle mennesker, og det var et miljø, som vi ville kunne se os selv helt naturligt være en del af. Og det der med helt naturligt er faktisk en helt utrolig fed fornemmelse. Der var ikke noget forstillelse, der var ikke noget med, at det her skal vi lige passe lidt til, det her, de her vinkler skal vi ikke have, og sådan noget. Det klikkede simpelthen bare fra dag et. Og det har det også gjort i forhold til fansene. Vi er blevet taget helt afsindigt godt imod af fansene lige fra første færd. Min egen personlige første kamp på stadion, jeg tør næsten ikke sige det, nu hørte jeg nogle af jeres andre lidt tidligere, men det var altså i efteråret 18. Det er ikke så længe siden, men det var en 3-1-sejr. Alle skal begynde et sted, ikke? Ja, jeg har altid været lidt langsom, så der skulle gå nogle år, men hvad hedder det? Det var i efteråret 18, 3-1-sejren mod Hobro.
Og altså det tryk, man kunne lægge, og den glæde, der var ved at se Superliga-ball igen for fansene, det var helt fantastisk. Og at finde ud af, hvor meget energi, der faktisk er omkring VB, det var nyt. Det var nyt for mig, og det var selvfølgelig også nyt for banken, men har simpelthen bare været en meget unik fornemmelse. Og ærligt, jeg har også sagt det på et andet tidspunkt, så det er ikke fordi, jeg sidder og taler med jer nu. Altså, det har vi ikke oplevet tilsvarende nogen andre steder, vi er kommet på det niveau. Det har vi simpelthen ikke, hvor det har klikket så godt. Så der er bare et eller andet, som vi fra dag et har haft det rigtig godt med i maven. Og det kender I jo også, altså den der fan-fornemmelse. Man kan godt gøre ting med hovedet, men det er alligevel, mavefornemmelsen betyder alligevel del, ikke? Altså, hvis det virker rigtigt ind i maven, så er ting 10% bedre. Og der må vi bare sige, at vi har både kunne lave noget, som vi synes med hovedet virker rigtigt, og inde i maven, der har vi det også godt. Det var et langt svar. Jeg ved ikke, om jeg kommer rundt på noget, det kan bruge. Altså, du ved, med hvad hedder sådan en slæsk tale og ros, der kommer man jo rigtig, rigtig langt. Og også i den her kreds. Også i den her kreds. Det må vel være sød musik for dine ører, Claus? Det er super, super musik. Så jamen, nu har jeg jo haft fornøjelsen af at være sammen med Peter nogle gange. Vi har været på sponsortur, vi har været til et par andre arrangementer, så jamen, jeg fornemmer også, at det klikker godt. Jeg tror, Vejle, vi er nemme at have med at gøre. Tønder er på toppen af det hele. Fantastisk direktør for klubben, og har et stort andel i, at det er gået, som det er, da han blev hentet tilbage fra Esbjerg, hvor vi havde en plan, og Tønder han heldigvis meldt ind på det. Jeg kan jo selv huske fra tiden, inden Tønder kom, hvor svært vi havde det, og sælge sponsorater, det er ikke verdens nemmeste. Ikke bare sælge, men have et godt samarbejde, så det bliver godt for alle parter. Og det tror jeg, det er noget af det, Peter han også har bemærket, at det er Tønder og teamet rigtig, rigtig gode til. Og så er jeg selvfølgelig glad for, at han siger, at man klikker godt med fansene, for det, altså efter 9 år, hvor vi ikke var i Superligaen, kunne man jo godt begynde at gå og frygte lidt, er der overhovedet liv i Vejle by, sådan på en lidt større klinge. Og det må jeg bare sige, det er i hvert fald bevist, da vi rykkede op, og også til Superligaen. Så det er faktisk en af de ting, som jeg allermest glad for, det er, at byen er med, og vi ser, hvor mange fans der egentlig er til VB. Det er fantastisk. Okay. Altså, jeg kan jo stadig huske, og jeg er godt klar over, at hvad der så skete senere, var ikke så godt, men hjemmekampen, playoff-hjemmekampen mod Hobro, hvor at, vi lavede gratis billetuddeling sammen med jer fra vores filial, og hvor der, i Vejle, hvor der var... altså, som jeg så videoerne, 100 meter kø ude foran, inden vi åbnede for, altså, der er en boss omkring fodbold og VB i Vejle, som er meget unik, og som jeg tror ikke særlig mange byer kan prale af at have tilsvarende. Og det er jo selvfølgelig noget, I har plejet og skabt, og jeg er meget enig i det, du siger, Claus, omkring Tønder. Det er, han er dygtig, det er han, og han har skabt... Han har skabt noget, der måske også vækket, eller skabt liv i noget, der måske var lidt slumrende. Det ved I bedre end mig, men i hvert fald er der mange nu. Og det er super imponerende, fordi det kommer ikke af sig selv. Det er hårdt og dygtigt arbejde, og som du også sagde, Claus, man skal have en plan. Ja. Så Peter Borg, du som jo er vores ukronede VB-fan København-konge her. Du har jo plejet at tælle, når vi er samlet på Frederiksberg Ølbar. Det her foregår så i København, når der er en eller anden kedelig kamp mod, hvad det nu kan være, Skive eller et eller andet. Hvor mange kan vi ligesom komme op på? Hvad er det højeste, vi har været op på? Altså på en bar i København for at se Vejle spille. Det højeste, vi har været op på, det var vores, den sidste kamp i Hvidovre, hvor vi var 586 stykker. I København boende Vejle-fans, så det er jo skide hyggeligt. Og tæller også ind i den boss, som Peter siger, der er, fordi den er altså også i København, og den er alle mulige steder gerne. Altså Vejle kan jo ikke spille eneste sted i Danmark, hvor der ikke er nogen lokale, som så også kommer og hæpper med og er med på holdet, og det er jo fantastisk at opleve. Jeg har oplevet Køge, hvor vi er,
300 Vejle-fan, og så står der 9 forkølede Køge-fan i regnvejr dernede, og så står vi 300-400 og råber og skriger. Ja, det var en onsdag aften, ikke? Det var en onsdag aften i regnvejr. Det er sgu fedt. Jamen. Jeg kan fra min egen verden fortælle, at vi faktisk har været op til 15 Vejle-fans på en irsk pop i Bruxelles for at se Vejle spille fodbold. Og spørg ikke, hvordan det fodboldsignal kom ind på den irske pop, der ligger på Rue Archimède der. Men det er faktisk selv i Bruxelles, er der en lille underfraktion af VB-fans. Okay. Peter, du har også markeret Bork. Jeg forventer jo sådan set, at vi rykker op i år og håber på det også. Og jeg tænker, kan det have været med til, at vi kan distancere os en lille smule fra nogle af de andre, som alt andet lige vil få det sværere, fordi vi får vel et økonomisk boost, uanset hvad, hvis vi ender med at rykke op. Jo, men nu ved jeg ikke, hvem du mener, at vi skal distancere os fra, altså om det er de eksisterende tophold i første division. Nej, jeg tænker sådan på en 4-5 stykker i Superligaen, som kommer til at skulle skære en hel masse budgetter på grund af det her, hvor vi trods alt vil komme op og få en økonomi, der vokser. Modsat dem. Ja. Så skal du bare lige vide en ting. Du skal altid kunne sige til os, at vi kan distancere os i forhold til Horsens. ja. Jamen, lad os bare gå i håbet og troen. Så, det tror jeg i princippet godt, vi kan. Fordi hvis vi rykker op, og det tager jeg på ingen måde for givet, fordi der er altså rigtig mange point at spille om til dagen. Men det er klart, at vi ligger i en god position. Hvis vi kan komme op, og vi kan blive i Superligaen i et par år eller tre, fordi det er noget, der betyder noget økonomisk. Altså hele det her elevator, halløjse, det bringer ikke noget godt, hverken sportsligt eller økonomisk. Så vi skal have noget stabilitet. Så kan vi forbi i Superligaen, hvis vi kommer derop et par år eller tre, jamen så tror jeg, vi vil se, at der er nogle af de andre hold, vi kan distancere. Hvad er den for jer to den største oplevelse, I har taget med fra den tid, I har været en del af Vejle Boldklub? Jeg synes jo, nu har jeg desværre været med til nogle nedrykninger, det er ikke specielt fedt, men oprykningerne er så omvendt lige så fantastiske. Jeg var jo med til at vinde sølvmedaljer, det var selvfølgelig også en stor oplevelse, men ellers så synes jeg, som spiller var det nok de største ting, jeg har været med til. Men som sponsor, som aktionær, så er det faktisk så er det her med, at vi her på det seneste har vist, at vi kan samle tilskuere på stadion, og der virkelig er opbakning, fordi det gik jeg selv og var sådan lidt lunken over, om vi stadig kunne, da vi nåede hen på år 7-8, inden vi kom i Superligaen, og man begyndte at se små drenge rende rundt i omegnsklubberne i nogle andre trøjer end lige VB. Så det var jeg egentlig lidt nervøs for. Men det er faktisk noget af det allerstørste for mig her i senere år, det er, at vi kan se, at der stadigvæk er kæmpe opbakning. Og selvfølgelig også fantastisk med jeres gruppe i København. Og vi må bare sige, at der er mange gode historier omkring VB. Jeg har jo ikke, sådan det helt store arsenal af ting, men jeg har sådan to ting, jeg synes har været fantastiske. Altså, jeg nævnte jo før første kamp, der var jeg simpelthen blæst bagover, og det kan godt lyde en lille smule, altså Hobro-kampen, det kan godt lyde en lille smule, måske sådan der, altså, hvad havde jeg forventet, havde jeg forestillet mig ingenting, jeg ved ikke, hvad jeg havde fornemmet og forestillet mig, men jeg ville skulle blæst bagover. Og så må jeg sige, at vi havde vores sponsoraktiveringsmand Søren havde vi med i Viborg til 3-4 kampen. Og han var med busser fra Vejle, derned eller derop. Og han sendte en video ned fra bagmålet, hvor han stod sammen med VB-fansen, både da der blev scoret til 3-3 og til 4-3, og det var altså bare det var virkelig lige så hårdt at rejse sig på armen. Der var gang i den, så altså, det er jo lidt det der, den der enorme boss, og hvad den kan skabe, det er jo det, der har været den bedste oplevelse indtil videre. Men så håber jeg, at vi kommer til at opleve at være de første, der står på maven af en trøje, en VB-trøje, hvor at man forbliver i Superligaen. Det kan jeg forstå, at det har man faktisk ikke prøvet at blive i Superligaen. Så det kunne jo være sket, og det var med os, man prøvede at overleve sig så.
En aftale. Det kunne være et mål. Ja, det er faktisk et ret god plan. Du nævner det her med, at stemningen, der er omkring Vejle, men også den stemning, der var, da man rykkede op. Engagementet i Vejle, er det båret af også en sportslig ambition om, at I jo helst skal være hos nogen, der er i Superligaen, og dermed selvfølgelig også får en anden dækning? Eller er det rigeligt ikke, at være dem, der vinder mest i første division? Jeg kan huske, Peter Borg, han på et tidspunkt sagde, at det er nu også meget sjovt at se kampen i første division, for her vinder vi jo virkelig meget. Ikke? Kan man på den måde skelne mellem, ikke, om det er det ene eller det andet, eller er det også vigtigst for jer som sponsorer, at VB rykker op? Altså, hvis vi har gjort vores arbejde godt nok omkring vores sponsorarbejde med VB, så er de sportslige resultater stort set ligegyldige. Hvis vi er dygtige nok til at connecte med den gruppe af andre partnere og fans osv., så bør de sportslige resultater være sekundære. Det er ikke det samme som det er ligegyldigt, men det væsentligste, det er, at vi er gode til at lave interaktion med de grupper, der er omkring VB. Og så er det selvfølgelig virkelig glasur på kagen, hvis det hedder Superliga. Da alt er bedre i Superligaen end i rækkerne nedenunder. Sådan må det være. Som altid i VB-selskab, så tænker man, at man kunne slutte på lidt nostalgi. Og apropos det, så sad den anden der, så Danmark-Nigeria, hvor Ebbe Sanyo laver et helt fantastisk mål. Og dem lavede han virkelig mange af på det tidspunkt. Blandt andet en kamp på Vejle Stadion, hvor han laver fire. Jeg tror, han laver et hat-trick på 4 minutter. Og i kampprogrammet kan man se, at Claus Eskildsen, han bliver pillet ud efter en halv time. Hvad husker du for den dag, Claus? Totalt sløj træner og pille mod. Dårligt. Ja, nej, det var ikke så godt. Det var ikke så godt, så det har jeg hørt meget for os, så det behøver ikke at diskutere her. Det er det spørgsmål, altså, Pille har glædet sig allermest til. Ja, mange tak for det. Ja, men så, ja, det var så lidt. Det gjorde så ondt at se det. Ja, det er klart. Det ligger på mine skuldre at være ham, der så runder af, og så vil jeg sige, at det kan godt være, at der er nogen, der kan huske den kamp, Claus, men nu har vi jo altså lige fået stillet udsigt, at der er pænt gode udsigter til, at Vejle Boldklub rykker op tilbage i Superligaen. Der er gode udsigter til, at der er en god sponsor på trøjen også fremover, og en sponsor, som kan være med til at være der også, når vi bliver derop. Så selvom det måske ikke er galt i en enkelt kamp der tilbage i fortiden, så synes jeg, at det er den bedste, hvad skal vi sige, måde at runde det her af på. Tusind tak både Claus Eskildsen og Peter Frohlund for, at I gad at være med. Og det her var så tredje afsnit af VB Fans Københavns, mens vi venter på VB. Og som det har været hele tiden, så håber vi snart, at der kommer noget bold på banen, og vi kan spille den oprykning hjem.